Blæs den putter dig. Lige efter nytår, så er det sikkert, at du står nede ved mester. Og ja, du ved nok, at bageren åbner op for flæsken. Smider 20 varianter på disken. Kassen er runde på rødsej i flager. 3x3x3 i lager. Foldet af koldt smør, smurt ind i sukker. Bak ved 220 g i 12 minutter. Eksperimenterende frysetørrede nødder. Chokolade overtrukket små lækkerheder. Og med et blødende hjerte af marmelade. En februar diabetes marinade. Forskellige smag med creme og med fløde. Og dem der skal være, de skal være helt bløde. Og dem der fra 1. januar 100 holder, I ved hvad det er. Første navnsboller, hey! Og første navnsboller. Det er noget der holder. Og 1, 2, 3, 4 eller 5. Du kan spise dem her, men helst vil hjem. Og første navnsboller, det er noget, der holder. Og 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 og 60. Spise dem her, altså får man ikke stress. Pas den putter dig. Fra starten af januar, så er de klar. Fra bager til disk, en ordentlig skar. Fløde på 38%, så som vi har. Det her er den flødeste drøm. For at være sikker på, at det her bliver en god dag, så timer vi op med Conny. Skoledagen klarer bare langt nemmere, når mellemmåltid er det bedste, vi kender. Et stort netværkkartel, en mafia, sikker bliver de hele året, kan få den smag. For det er ikke nok, at vi kun et kvartal med dedikation kan spejses mental. Og helt klart budskab med den her sang, putter dig hele året. Med det samme stedværelse af kage, slam, konspyramide, den er venter på rang. Og første navnsboller, det er noget der holder. Og 1, 2, 3, 4 eller 5, du kan spise den her, men helst med hjem. Og første navnsboller, det er noget der forvolder lykke. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 og 60, æder den her, ja, så får man ikke stress. Så stop det! Fastelavnsboller, det er noget der holder. Og 1, 2, 3, 4 eller 5, du kan spise den her, men helst med hjem. Og fastelavnsboller, det er noget der forvolder lykke. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 og 60, æder den her, ja, så får man ikke stress. Og han elsker meget bukage. Den flødeste skum. Skumbananer. Nej, vi har skumbananer. Ja, det var det.